Den 11. til 12. juli har Vandreventyr arrangeret et friluftskursus med fokus på friluftsfærdighed og vandring. Det er for dig, som gerne vil puste dine færdigheder af eller lære noget nyt. Vi kommer til at nørde både med, hvordan etablerer man en god lejr, både med telt og med bioark. Hvordan sætter man et bål op? Hvordan kan jeg starte det på en fornuftig måde? Vi kommer til at nørde med noget tændstål og birkebark, hvad man kan bruge det til at tænde op med. Og vi kommer til at nørde med kort og kompas og navigation. Og så snakker vi også lidt om, hvad det egentlig kræver at tage på tur, og hvordan man arrangerer en god tur. Så vi også snakker om, hvordan man pakker sin rygsæk, og hvad for noget udstyr det er relevant at have med. Vi vil både have få nogle kilometer i benene og gå rundt og i Ribskov og ligesom mærke naturen derop, men vi vil også bruge meget tid på at nørde de her ting og være i lejr. Så det er ligesom for dig, der gerne vil ud og lære noget om friluftsliv. Vi glæder os rigtig meget til at se dig, enten på den her tur eller på en af vores andre ture. Vi ses derude.